I Beder Malling Café Klubbånd har der været afholdt bagedyst, men ikke en helt almindelig dyst. Grundet corona-forsamlingspåbuddet blev konkurrencen nemlig afholdt virtuelt. Vi vil lave det sjovt igen. Det handler om at få tegnerne lidt væk fra alt det her corona og lave nogle aktiviteter hjemme i stuerne eller ude i haven, som man kan hygge sig sammen med som familie. Og så når vi nu er i KB, så tænkte vi, at det der bagedyst, det kunne være sjovt at lege lidt med. Da det ikke var muligt for dommerne at smage på kagerne, var bedømmelseskriterierne noget anderledes til denne dyst. Jamen, det var også rigtig svært, men vi gik ind på, at vi havde skrevet folk, de skulle levere nogle farverige beskrivelser, og det synes jeg, de var super gode til at fortælle, hvorfor det var den her kage, der skulle vinde. Og så nogle rigtig gode billeder, og det var virkelig fedt at se, hvordan folk gik til den. Altså, vi havde selvfølgelig stoppet madspildskagen. Vi synes, den havde en vildt flot beskrivelse af, hvordan hun havde formået at bruge alt det, hun havde i skabe og i have. Virkelig lækre bær og frugt, som hun havde blandet sammen med de her mus og kage. Og så havde hun også været kreativ og brugt resterne af ungernes grød. Det synes vi var en mega god historie, udover det var en rigtig flot kage. Så havde vi Mikkel på 9 år, som sammen med hans far havde bagt en super favorit kage med slikkepinde og alt, hvad de nu havde på skabet. Der var rigtig fuldt bare sukker. Den blev vi nødt til at tage med videre. Det synes vi var super god. Og så var der karantænemuffins. Det var Willy og hans mor Dina, som havde simpelthen været ude til dem, de kendte, som var i karantæne, eller dem, som savnede folk i karantæne, og var ude med muffins. Og så havde vi skumfidusdrømmen, som virkelig var en farverig beskrivelse med lækker kage med sådan en rigtig tyk lag kærlig chokolade, som de skrev, og skumfiduser, der blev jagtet af chokoladeknapper, og ja, den fik ikke for lidt på beskrivelsen, og så virkelig lækker ud. Så det var de 4. Vi skulle egentlig kun have valgt 3, men vi endte på 4, fordi der var simpelthen så mange gode derude.